20 timer til at få fisse bagefter, så den går ud. Anders! Hvad står der? Jeg er bare dude. Den er helt op. Ej, det kan jeg se. Den skal gå ud. Ej, jeg vil sige, jeg har presset. Man må også lave gentleman og gå ind og hjælpe. Okay, se det, så kalder han den igen. Nej, vi skal have med på det. Nej, men det skal jeg bare. Ja, jeg filmer nu. Okay, vi skal ikke får en dødsbong nu. Ikke. Du får en dødsbong. Shit, det kommer Søren. Nu skubber man den. Nu skubber man den. Hvordan kan du stå så lavt og stadigvæk vinde? Det er det dødsbong gør. En presset mand i en presset. Okay, hvis der fra pøblen gives lov til, at man kan tage en lille smule, og det er at brække den op en lille smule, så tager jeg gerne lidt. Jeg vil gerne tage noget for den, for jeg er den eneste, der ikke men det er faktisk sygt. Helt seriøst. Jeg skal kunne køre bil til Møn i morgen kl. 8 i morgen. Ja. Og besøge mine svigerbedste. Det må være sådan, der har 12 timer. Men jeg er den eneste, der ikke har fået noget endnu. Ja, men du må få en velkomst på hovedet. Jeg tror ikke, det er godt, hvis jeg tager det. Så du må godt kalde gentleman og hjælpe på den. Jeg hjælper på den. Jeg har ikke fået noget. Jeg vil gerne sige, at prøv lige at høre, drenge. Det her, det er en ekstraordinær situation. Jeg kan godt stå og andre hjemme og have fuldt op. Prøv lige at høre. Prøv nu at høre. Anders, han er en pressemand nu, så hvis vi ikke har lov til det, så er det okay nu, men generelt så kører man ikke den her gentleman. Så var så almindeligvis er tøjler, der man har vundet, og så det gør vi alle sammen. Det er kun ekstremt tilfælde, man kan gå til gentleman. Så du... Men for min skyld, med Anders gerne det ikke. Ja, men det her er et ekstremt tilfælde. Så er der hvidvins brusebad. Det er jo også uden for konventionelle forhold, at vi ikke spiller Han er brækket! Kom. Jeg skal så Kriller ud. Det gjorde du også. for helvede. Nu er der lidt hvidvin på det. Det ser okay ud, ja. Vi tager lige en lille Grib bare, du er en dejlig dreng. Nej, det var jo ikke engang en psyko, der var tilbage. Nej, det tog mere end halvdelen. Good work, man. Good work.